Kender du det, at man kommer forbi et billede, hvor man tænker, hvad handler det om? Sådan har jeg det med det her maleri. Det har altid undret mig. Ja. En hund og 7 personer i et rum. Den ene ligger på gulvet og har en fest på hovedet og fortæller. Men det virker som om, at der ikke rigtig er nogen, der hører efter. Hvad er det for en historie? Hvem er de? Hvor er de? Og hvorfor er de der? Man får lyst til at gå ind i billedet og spørge dem, men det kan man så ikke. Til gengæld har jeg skilt billedet ad i 24 dele, for at finde ud af, hvad det hele handler om. Man kan kalde det en kalender, men man kan også kalde det en grundig undersøgelse af, hvad et billede kan fortælle. Velkommen til Kjærs Kunstkalender. Velkommen. Det her er dagens love, dagens detalje, skoene. Og hvordan i alverden kom skoene til Rom? Hvordan rejste man dengang? Sidst jeg var i Rom, tog det, fra jeg stod hjemme i køkkenet til jeg var på Peterspladsen, 5 timer og 53 minutter, alt inklusive. For Konstantin Hansen, som har malet det her værk, tog det 4 måneder og 18 dage. Lad os lige kigge på rejsen. Hvordan kom skoene til Rom? Jo, i Konstantin Hansens tilfælde, så gjorde han det den 3. juli 1835, at han tog ned i Københavns Havn og gik ombord på dampskibet Königin Maria eller Dronning Maria. Og så sejlede han til Stettin, videre derfra med hestevogn til Berlin, og efter et ophold i Berlin tog han videre til Dresden. Hvis man var ung kunstner og skulle ned sydpå, så var Dresden en af de steder, man stoppede op. Dels fordi der var en del af kunst at se på, men der var også 2 personer, som de fleste gerne ville besøge. Den ene var professor ved Kunstakademiet i Dresden, og det var Caspar David Friedrich. Han var en stor romantisk kunstner, og han havde også studeret i København, så der var rigtig mange, der kendte ham. En anden, man gerne ville besøge, og det ville Konstantin Hansen, det var Johann Christian Dahl. Han var nordmand, men fik utrolig stor betydning, dels fordi han var professor i Dresden, men han fik stor betydning for rigtig mange danske kunstnere. Han var med til at tegne det, man kalder den nationalromantiske tid i dansk kunsthistorie. Så var der en del af den videre tur, der foregik til fods. Da han kom til Bøhmen, som er en del af Tjekkiet i dag, gik han, det gjorde han så ikke alene, han gjorde det sammen med medaljør Krohn. Og hvad er en medaljør? Jo, det er sådan en, der laver medaljer og mønter. Det er Krohn, der har lavet dem her. Og her har vi et lille værk, som Konstantin Hansen har lavet af Krohn. Der kan man se ham i rejseudstyret med en rejsepibe. De går et par 100 kilometer, de kommer til Prag, og så går turen ellers ned langs Nürnberg, München, en lille gåtur i Tyrol, tilbage til München, videre til Innsbruck. Og da han kommer i nærheden af Verona, så sker der noget, han synes er ret interessant. For der foregår en del af færden på tømmerflåde. Han skriver til sin gode ven Marstrand, som kommer lidt senere: når du kommer til Adige, altså floden Adige, så gå ombord på en tømmerflåde og gå med strømmen mod Verona. Det er billigt, men tag dig i agt, at skiberen ikke sejler fra dig, som han gjorde ved mig, for det, at jeg ikke var på pletten klokken 4. Nå, han kommer til Verona, og så sker der altså noget videre imod Castelfranco, som er en by i nærheden af Bologna. Så sker der det, at han ryger i karantæne i 14 dage. Der er simpelthen frygt for kolera. Efter de 14 dage, ja, så er strabasserne ikke helt færdige endnu. Så sker der det her. Og nogen vil sige, hvad sker der? Der er ingenting at se. Det er lige præcis det. Som Konstantin Hansen skriver i et brev: sneen og tågen på vejen forhindrede al tegning. Så derfor. Det, der sker, han ryger ud i det værste snevejr. Og de er i princippet med hestevogn, men de er nødt til at gå ud af hestevognen, placere sig bag ved hestevognen, så vognen alligevel kan trækkes med hestene. Og foran, så går der en slags maskine, en sneplov, hvor der foran ploven går 24 okser. Det lykkes på den her måde at komme videre til Bologna, og fra Bologna fortsætter turen med Vittorin, en hestevogn, til Rom, hvor han så ankommer den 21. november 1835. 4 måneder og 18 dage efter han havde forladt København. Se, det her er jo bare en lille detalje i et større hele. Men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.